Nu studerer jeg, så har man ikke så meget tid til det længere. Men jeg tykker meget håndbold, da jeg var yngre. Og nu så løber jeg bare en tur eller træner. Fordi så kan man gøre det, når man lige har tid til det. Hvis man går til en sportsgren, så er det jo altid for nogle bestemte tidspunkter. Så det.